Klasse. Jonas. Jeg vil gerne kigge på en GPS til en Honda FE. Ja, selvfølgelig. Jamen, lad os gå ned og kigge ned i udstillingen hernede. Ja. Lad os se, hvad der er. Ja, velkommen her til vores udstilling. Tak, tak. Det her, det er den mest solgte, vi har lige pt. Det er en Garmin 35.000 GS. En stor, flot 7-tommer skærm med touch, indbygget touch selvfølgelig. Den klæder enhver bil. Ja, jeg kommer godt nok lige op på Bilka, hvor jeg har set på en Peugeot 430. De kunne så ikke nå hjemme til fredag, hvor jeg står og skal på ferie. Nå, jamen så må vi jo gå op og se, om vi kan skaffe sådan en hjem. Det er selvfølgelig ikke noget, vi lærer at føre, som du kan se her. Ja. Men jeg vil gerne gå op og se, hvad jeg kan lave den til en skarp pris. Ja. Så hvis du vil være så venlig at gå over og tage en kop kaffe, og så undersøger jeg de ting for. Det gør jeg. Super, godt. Tak. Kom ind. Rigtig. Lige den hvis du søger, den kan jeg have til i morgen til 10-tiden. Jeg har lavet til en pris, der hedder 1.200 kroner, og det er så inklusive moms. 1200? Ja. Altså, oppe i Bilka, der så den til 899. Så der vil jeg sige, der må du gøre bedre med prisen der. Jo, men det er jo så også, fordi jeg er ude i, at jeg ikke har den her før, så jeg skal have en hurtig levering, jeg skal have den hurtigt hjem fra min leverandør. Og det er så det, vi er ude i, og det er derfor, jeg kan sgu ikke lave den billigere end det. Altså, jeg er fast kunde her, og plejer at lave service, og jeg synes altid, at servicen er top, men det der, det kan altså ikke passe. Det er jeg sgu også ked af at høre, men jeg har en anden GPS til dig muligvis. Men jeg skal lige høre, hvad stiller du af krav til din GPS? De store krav, jeg skal bare komme til Italien og finde vejen ned. Jeg skal ikke fare vildt alt muligt, så det er ikke noget store krav til, men min telefon skal slutte til alt muligt, så selvfølgelig bare en GPS, der virker. Ja, så prøv lige den 2 sekunder. Ja. Jeg har den her. 849. Nyopdateret med Europakort. Det er... Og det kan du så tage med det samme. Ja, den ser fint ud. Hvad siger du prisen af sin? 849. Og det er sådan noget moms, ikke? Ja. Og den skulle du få dig alle steder. Det er med det nyeste Europakort. Du kan slutte den til i bilen. Den kan alt det der. Ved du hvad? Skal jeg ikke bare tage den på? Det ser nok fint ud. Skal vi gøre det sådan? Det er super. Ja. Jamen, så lad os lige finde nogle papirer på den, så klarer vi bare det. Ja, tak.